det at være kristen i 2015 i Danmark, det synes jeg, det er super fedt, at vi kan få lov til. At vi kan få lov til at tro på Gud, og få lov til at tro på det, Jesus han har gjort for os, uden at det skal have nogle konsekvenser for vores liv rigtigt. Jeg synes, det er dejligt, at man kan have et kristen fællesskab, hvor man kan komme, som man er, og man kan snakke om den kærlighed, som Gud han har vist igennem Jesus. Men jeg synes også, at det er meget sigende, når man læser i Bibelen, at Jesus han forventer noget af os. Han forventer noget af os kristne. Hvis man kigger i Matteus evangeliet, kapitel 28, vers 19, i missionsbefalingen, hvor Jesus han siger, gå ud og gør alle folkeslagene til mine disciple, så bliver jeg rigtig frustreret over den måde, jeg lever mit kristenliv på. Jeg bliver rigtig frustreret over, at jeg måske ikke gør nok for at nå mennesker, der ikke tror på Jesus endnu, som måske ikke engang har hørt om Jesus. Bør vi som kristne leve vores liv anderledes end det, vi gør? Eller er det okay bare at komme i et kristen fællesskab og fokusere på det, man har sammen med sine kristne brødre og søster allerede? Fokusere på sin egen tro? Eller skal vi egentlig ud i Netto og fortælle folk om det, som Gud han har gjort for os? Er det det, Jesus han mener? Fordi det rammer os i 2015, ligesom det ramte disciplene. Jesus han døde på korset for vores skyld, og ikke kun for vores skyld, for alle menneskers skyld, for alle dem, som tror på ham. Og for at vi kan få flere til at tro på Jesus, så bliver vi også nødt til at snakke om det. Snakke om, hvad han har gjort, snakke om ham, snakke om Gud, og fortælle dem om Bibelen. Så mit spørgsmål det er, gør vi nok som kristne? Eller burde vi egentlig gøre noget mere? De videoer, du finder her på siden, de handler om Jesus. Har du lyst til at følge kanalen, så kan du klikke på den lille røde knap, eller like vores Facebook-side, hvor du ofte også kan komme i kontakt med de medvirkende. Håber vi ses.